få lov til at komme. Det synes jeg er rigtig vildt. Mener du det? Det mener jeg faktisk. Det kommer til at foregå på den måde, at jeg starter med at fortælle jer lidt om, hvad er det for et slags brandvæsen, vi har i Ishøj, og hvad er det, vi laver. Og så fortæller jeg lidt om, hvordan man bliver brandmand, og hvordan det er at arbejde som brandmand. Så fortæller jeg lidt om, hvor galt det kan gå, som Christina sagde. Og jeg har nogle billeder med fra en stor brand, der var i Torsdag for noget tid siden. Og så går vi ud og kigger på min bil, der holder herude. Og så tager vi lige noget bagefter, kan vi tage noget udstyr med ind. Og hvis der er nogen, der har lyst til at prøve, hvordan det er at røgge bare på en masse på, så prøver vi det. Så er det. Men her i Ishøj, der har vi brandvæsen, og det har vi fælles med Høje Taastrup Kommune og med Valdensbæk Kommune. Tre kommuner, der har fælles brandvæsen. Hvor er der mest dernede? Lige i øjeblikket er det ikke i Ishøj, faktisk. Det er et rigtig travlt område. Sidste år kørte 1200 udrykninger. 1200 udrykninger? I alle tre kommuner. Ja, Ishøj, der er 1200 udrykninger i Ishøj i år. Og det er rigtig, rigtig mange. Og i Ishøj Kommune havde vi over 500. Faktisk er det, så er det ligesom du siger, det er faktisk rekorden. Ishøj er den kommune, hvor der er flest brande i forhold til, hvor mange mennesker der bor. Det er ikke noget at være specielt stolt af, fordi langt de fleste af de her brande, det er nogen, som er påsatte, og det er går ud over rigtig, rigtig mange mennesker. Det går også ud over os her, fordi vi alle sammen betaler skat til kommunen. Ja, som vi troede, de kan lide. Hos os, der har vi 6 mand, der sidder oppe på brandstationen oppe i Taastrup, som altid er her. Der er altid 6 mand på arbejde, og vi kører det, man kalder for første slå. Og de her 6 mand, de arbejder, de møder ind kl. 7 om morgenen, og så er de der til kl. 7 næste morgen. De arbejder 1 døgn, så er de fri 3 døgn bagefter. Så arbejder de 1 døgn mere, og sådan fortsætter det. Og der er altid 6 mand på arbejde, uanset hvornår på året det er, påske, jul og alt det der, der er altid 6 mand på arbejde. Og så er der en som mig på arbejde, en indsatsleder, og vi er 4, der dækker indsatsledervagten. Og indsatslederen, det er ham, der rykker ud i den lille bil, der er ham, der er leder af brandvæsen. Så det kommer først ud. Den blanke hjelm og styrer sladeskærm. Så har vi et andet slukningstog, som vi bruger, hvis det er en stor brand, eller hvis vi har flere brande på samme tid. Og dem, der rykker ud der, det er folk, der har et andet arbejde, men bliver kaldt på en biler. Så det er sådan nogen, der skal smide alt, hvad de har i hænderne, hvis de bliver kaldt. Og ræse ned på stationen og hoppe i tøjet og op og køre derfra. Ja. Men er det ikke den der avismand der? Han er også lige ved Han ikke på Tivoli? Jo, det er det. Han har en radio. Det er det, der masser, der har. Man kan sagtens sidde og lytte med på de der radio. Man kan ikke få en, du kan købe en til. Det er ikke ulovligt at købe den. Hvor meget? Hvad sker der, hvis jeg har brug for hjælp, når de der sags rykker ud? Så kalder vi på... Det er indsatslederen, der vurderer, om der skal, hvor mange der skal rykke ud. Men de der, hvad hedder det, 6 gutter, der er oppe på stationen, de har 1 minut til at rykke ud fra alarmen, hyler, og til de skal sidde i bilerne og køre afsted, der må ikke gå mere end 1 minut. Hvorimod de andre, dem der kommer hjemmefra eller fra deres arbejdsplads, de har 5 minutter. Så fra de ligger og sover derhjemme og skal sidde oppe i brandbilen, der har de 5 minutter til at komme ud. Hvad er det, som kommer til? Hvad er det, som er lovligt? Får de løn? Ja, de får løn godt. Vi har ikke nogen, der laver noget frivilligt. Det gør de heller ikke, for de bor alle sammen så tæt på, eller arbejder så tæt på, at og de vil det rigtig gerne alle sammen. Så der er ikke nogen, der sløser med det. De vil være brandmænd, og derfor så er der ingen, der kommer for sent. De kommer alle sammen. Hvis man gerne vil være brandmænd, så kræver det, at man skal være fysisk stærk, normalt bygget og være normalt af størrelse. Skal man have en højde? Ja, over 71. Over 71. Hvad er det, jeg synes, Rolke? 71 og 91, det er det. Så skal man kunne læse og skrive. Det med at regne, det er også noget med at gøre, når man skal regne ud, hvor meget og hvor lang tid, når du er nu inde som røgdykker og har den her flaske på ryggen.
Der er kun en vis mængde luft i. Så skal man vide lidt om, at hvor lang tid har man til, inden man skal ud af bygningen igen, ja, når man har den her flaske på ryggen. Det duer ikke, at man har kravlet alt for langt ind i en brændende bygning, og så skal ud igen, men ikke har nok luft. Det duer ikke. Jeg viser jer lige de her billeder. De viser lidt om, hvor galt det kan gå. Når sådan nogle... Det her er en brand, der startede på en skole oppe i Tostrup. Man startede ved tre drenge på, to af dem var 11 og en 14, lavede en lille bål op ad en dør til skolen. Og de gik og kede sig, og derfor så fandt de på det her. Og de havde ikke drømt om, at det skulle ende, som det gjorde. Det her, det er sådan, som det så ud, da vi kom derned. Vi kan se eller mindre. Men som I kan se, det ser ikke særlig vildt ud her. Læg mærke til, at det er op. Det ryger rigtig kraftigt fra taget af også. Det kan man se. Der er ikke rigtig nogen flammer endnu. Det der er sket, det er, at branden har bredt sig. Den er gået op i taget på skolen. Og oppe i tagrummet der brænder det rigtig kraftigt. Det kan man ikke rigtig se endnu. Men det kommer lidt senere. Nu begynder det at brænde der. Nu kan vi se, nu er vi nede i den anden ende af bygningen der. Det er rotorsiden. Brænder det op i ventilationsanlægget. Man kan se, at flammerne begynder at brænde igennem heroppe i taget. Er det dejligt her? Nej, det er ikke meget. Nu begynder det at gå stærkere og stærkere. Der bliver mere og mere hul i taget. Der bliver mere og mere luft til branden. Sådan en brand, der skal have luft.